Alexandra Gertov, og jeg læser ude på RUC, hvor jeg læser virksomhedsstudier og kommunikation. Og jeg har fået den her dejlige mulighed for at skulle holde et oplæg, hvor der faktisk ikke er nogen rammer, hvor man ganske enkelt kan sige, at ordet det er frit. Og normalt for folk, der kender mig, burde det her være en fuldstændig ideel situation for en som mig. For jeg elsker at have en mening til det meste, og hvis jeg ikke har en, så opfinder jeg gerne en, bare ligesom for at kunne få lov til at være med. Men når ordet det er fuldstændig frit, så kan jeg alligevel godt mærke, at der sker et eller andet med mig. Jeg får en eller anden ængstelighed, for hvad er det egentlig, jeg godt kunne tænke mig at sige noget om? Og endnu værre er, at jeg bliver usikker, for hvad ved jeg egentlig noget om, som jeg kan bidrage med, og som kan give folk noget, og som også kan lidt på en eller anden måde sige, at jeg er lidt sej, og jeg ikke bare bliver hende, der står og er lidt noller i en laksefarvet jakke. Så det har været lidt skræmmende, og alligevel er jeg endt med, så vil jeg gerne snakke om det at kunne give mening. For det er jo faktisk det, der går forud for at kunne vælge et emne. Mit teoretiske fundament i dag, det er Carl Weick. Og han vil nok være meget enig med mig i, hvorfor jeg er så usikker. For det er aldrig rart at skulle beslutte noget selv. Så hvis jeg havde haft muligheden for at rende rundt blandt jer alle sammen og blive enige om, hvad der ville være mest meningsfuldt at snakke om i dag, så ville jeg være meget mere sikker lige nu. Som man selv siger, lidt for dansket oversat, ja, den enkelte stemmer, og flertallet bestemmer. Og det er i flertallet, man finder sikkerheden. Når man så snakker mening, og hvordan man så kan få det meningsfuldt for andre, jamen der er det for Weick, det hele det handler om erfaringer. Det er erfaringerne, der styrer, hvad vi ved. Det er erfaringerne, der styrer, hvad vi siger noget om. Og det er andres erfaringer, der siger noget om, de kan få mening ud af de erfaringer, man selv har. Så sådan lidt på spidsen, det er, hvordan kan vi vide, hvad vi ved, før vi har set, hvad det er, vi siger. Så i dag kunne være en lidt sikker vej at have gået, det var at snakke om nogle ting, som jeg regner med, at vi nogenlunde har en fællesnævner omkring. Det at være dansker, det at være københavner. Emily The Forest, der lige vandt Melodikampriet, ville også være et udmærket emne at tage op i dag, fordi jeg regner med, at vi alle et eller andet sted har nogle erfaringer, der går forud for det, så vi har noget, der er meningsfuldt at snakke om. Til gengæld kan det blive lidt værre, og især inden for den akademiske verden, hvor jeg bevæger mig, at komme til en forelæsning, og du har en forelæser, og det han fortæller om, det synes han selv er pisse fantastisk. Der er bare et problem, at os som tilhører, vi har ingen anelse om, hvad det er, manden har stået og snakket om i 3 kvarter. Jeg har oplevet det med en diskursteoriundervisningsforelæsning, hvor jeg har haft en dejlig forelæser ude på RUC, og han har undervist om det. Han elsker diskursteori, han synes, det er det fedeste i hele verden, så han har valgt at tage nogle fun slides med til os alle sammen, så vi også lige kan grine lidt over diskursteorien. Et af punkterne var for eksempel, det er lidt ligesom med toget fra Genève til Paris. Så er der stillet, og han morer sig, og han griner, og han griner, og han griner. Og vi sidder, og vi kigger, og vi sidder, og vi kigger, og vi forstår det ikke. Fordi vi har ikke nogen erfaringer, der kan gå forud, der kan give os nogen anelse om, hvad fanden det er for et tog, manden han snakker om. Og hvorfor det lige præcis er sjovt i forhold til diskursteori. Det samme det er sådan lidt med folk, der er millionærer, eller mange millionærer. Jeg har personligt ikke nogen millioner på kontoen. Det kan være, at nogle af jer andre har det, men når jeg skal give mening til det at være mange millionærer, så tænker jeg for eksempel Donald Trump. Man har en helikopter, man har nogle fly, man har en toupé, og det er ligesom begrebet og erfaringer, jeg har inden for det at være millionær. Men hvor der nok er nogle andre, der måske kender en, det kan være, der sidder mange millionærer hernede, som kan sige, at der er nogle andre ting, der er meningsfulde i det at være mange millionærer, men som jeg ikke kan forholde mig til, fordi jeg ikke har det erfaringsgrundlag, der går forud. Weick har opstillet 7 egenskaber for, hvordan mening det bliver skabt. Og det er ikke sådan nogen, hvor man bare tager dem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og så er der, så har man ligesom løst, hvordan man laver meningsfuld kommunikation. Jeg har desværre ikke tid til at gå igennem dem alle sammen, men jeg vil tage nogen ud. Det ene er det retrospektive, og det er det med de erfaringer. Vi ser alt, hvad vi oplever, sætter vi sammen i lyset af de erfaringer, vi har haft forud. Der er nogle af jer, der i dag vil sige, jamen det Alexandra hun fortalte mig, det kan jeg sagtens relatere til, især det med mange millionærer eller det med Emily The Forest, for det forstår jeg. Det er måske ikke det, jeg har sådan ønsket at få ud af den her kommunikation, men det er det, der er kommet med videre, fordi det er det erfaringsgrundlag, der har været til stede. Og det er også der, hvor vi kommer ned til det, der hedder cues. Fordi cues er det stikord, vi tager ud af en sammenhæng. For eksempel, Emily The Forest kunne være det, I fik ud af mig nu. I kunne også få det ud af, at jeg egentlig var usikker, da jeg kom ind på scenen, og det er det, I husker, især nogle af de andre oplægsholdere, der har været. Fordi de selv de har været i skammen, den samme erfaringsdannelse. Og sidst, men ikke mindst, så er det det, at det altid foregår i sociale kontekster. Som jeg også startede med at sige, jo lige så meget vi interagerer, jo mere så ændrer vi hele tiden meningen. For den er ikke fast. Og noget, der er meningsfuldt den ene dag, behøver ikke at være meningsfuldt den næste dag. Fordi vi er hele tiden i en flydende, konstant forhandling med hinanden, for at danne mening til det rum. Man kan sidde på en bar, man kan møde nogen, man kan være skråsikker i sin argumentation. Og uden man egentlig lægger mærke til det, så ændrer man sin mening en lille bitte smule undervejs.
Et eksempel på, hvor jeg har brugt vejen rent konkret, jeg er meget glad for den her teoretiker, jeg synes, det giver rigtig god mening for mig, når jeg arbejder med det, det var i mit bachelorprojekt, så skrev jeg om iværksættere i Københavns Kommune, der kom på vækstkurser. Kommunen udbyder de her vækstkurser, som er åben for alle, og mig og min projektpartner, vi tænkte, det lader os da komme og høre det, det er da meget flot, at de sådan kan favne alle mennesker og give dem et meningsfuldt kursus. Så vi kommer derned, og der sidder 20 mennesker, og det er alt fra en arkitektballerina, der gerne vil lave noget i det spændingsfelt, til Susan fra Uganda, der gerne vil importere madvarer. De har ligeledes meget, meget forskellige positioner i forhold til deres proces. Nogle har været i gang længe, har næsten en færdig forretningsplan klar, mens andre er stadigvæk i deres lille sådan spæde idégrundlag, der hedder, kunne det være sjovt at importere tørret kød, eller kunne det ikke? Så hele udgangspunktet er meget forskelligt. Så folk præsenterer sig lige rundt, og så går forelæseren ellers i gang, eller hvad hedder sådan noget, kursus. Den kursusansvarlige. Han går igennem 7 teorier, om alt fra SWOT-analyse til Red Ocean og en Blue Ocean-teori. Og folk de sidder og bliver bare mere og mere blanke. Og så siger han, bare rolig, jeg har taget nogle gode eksempler med, så I bare forstår det her. Han finder frem Apple, Google og årstiderne. Og jeg er helt sikker på, at alle der sad derinde var helt sikker på, at Apple det var noget med computer, Google det var en søgemaskine, og årstiden det var noget med frugt og grønt. Men ellers så var der ikke nogen af de iværksættere, der ligesom kunne relatere deres eget proces til den proces, de blev, den proces eksemplerne skulle vise. Så efterfølgende, da vi interviewede de her mennesker, der var der mange, der sådan, det bedste jeg fik ud af det her, ja, det var nok, at jeg også mødte nogle andre, der var iværksættere. Og alle de teorier og alt det andet, det var faktisk ikke hængt ved. Der var ikke nogen af de cues, vi kunne hale ud af de interviews, der gav nogen former for viden om, at de havde forstået eller fået noget med videre. Og det er der, det kommer helt frem til formålet. Og når man skal holde en meningsfuld information, så er det at komme tilbage og trække ud, hvad er formålet med, at jeg er til stede? Hvad er formålet med det, jeg gerne vil sige? Og endnu vigtigere, hvad er formålet for dem, der kommer og hører til mig? Ved de her iværksættere, så var der nogen, der var usikre. Der var nogen af dem, der havde brug for jamen, ganske enkelt mere information om at sige, hvad er en iværksætter? Hvad vil det overhovedet sige at skulle lave en forretningsplan? Hvad er en årsrapport? For at få mindsket den her usikkerhed om, hvad er begreberne iværksætter. Så var der også nogle af dem, der var meget længere i deres proces, der i langt højere grad havde brug for at få reduceret al den her mening, de havde. For de havde mange forestillinger om, hvad deres iværksætteri skulle blive til. De havde mange forestillinger om, hvordan det her produkt det skulle udvikle sig. Så de havde i langt højere grad for meningsfuld information, der handlede om en face-to-face interaktion, hvor man lige så stille kunne reducere de her flertydigheder, så det blev meningsfyldt for den enkelte. Og det er også her, jeg vil slutte med et citat omkring usikkerhed og flertydighed. At hvis det er, man vil lave meningsfuld information, så ved, kend din målgruppe. Hvem er det, der sidder over for dig? Og hvad er det, de gerne vil have ud af dig, når du sidder der i øjeblikket? Tak skal I have.